Så skal vi pakke en ordre, som lige er blevet plukket. Og det man skal gøre allerførst, det er lige at kigge på ordresedlen, om der er de ting, som skal være med i pakken. Selvom vi lige har tjekket det over, da vi er plukket, så er det vigtigt, at vi gør det igen. Og det er for at være helt sikker på, at der ikke sker en fejl. Vi er jo alle sammen mennesker og laver jo bare fejl. Så vi tjekker igen, så der ikke er nogen fejl. Ja, så ud med produkterne. Væk med kassen. Og så tager vi simpelthen bare oppefra og lige krydser af, hvad der er i pakken. Hvad der skal være i ordren, og hvad vi nu skal pakke. Og en, så ser vi det her 5 af de her Matador Mix. Det er sådan en meget stor pose. Ekstra stor pose, den skal vi have. Skal vi se, 5 af. 1, 2, 3, 4, 5. Sætter vi et hak. Og skumbananer. En enkelt. Super. Så det passede. Lige sådan nogle små ordre, der er det måske lidt nemmere ikke at lave fejl. Men lige så snart ordren bliver lidt smule større, og der ligger varer ud over hele bordet, så kan det altså være nemt at lave en fejl. Så derfor er man meget omhyggelig med at krydse rigtigt af og læse, eller ikke nødvendigvis læse, men se på sedlen, hvad det er, der skal være, så man får de rigtige produkter i. Og så skal vi finde en papkasse. Den kommer i sådan en flad en, så den skal vi lige have foldet ud. Der er alle mulige størrelser, større og mindre end denne her. Og så skal vi lige have noget dobbeltplast. Vi skal jo passe godt på, at produkterne de kommer sikkert frem til modtager. Så man kan godt lige at sætte bordet lidt ned her, så man står ordentligt. Det er fordelen ved det her, det er sådan et hæve-sænkebord, så man kan køre det op og ned, så det passer til den højde, man nu er. Det skal ikke have ondt i ryggen. Sådan. Og vi sørger for at lægge det, så det ligger fladt og pænt nede i kassen. Så ikke at kunden ser, at det er sådan helt krøllet sammen. Det er der altså ikke noget ved at modtage en pakke, hvor ens varer ser krøllet ud. Det ligger pænt til kunden. Sådan. Og så bliver den lukket. Og så inden jeg lukker den helt fast, så skal man faktisk bare lige tage de to af og lukke den. Der er altså noget klister inde under her. Så sætter den bare lige over på vægten for at være helt sikker på, at den vejer det, den skal veje, og den ikke vejer for meget. Yes, det ser fint ud. Så tager vi dem her af. Sådan der. Og det sparer restaffald. Og det sørger vi jo også for at sortere affald ordentligt. Og det her, det er sådan noget plastiklignende, men det er åbenbart ikke plastik, så vi har fået at vide, det er restaffald, så det skal jo bare deri. Sådan, og så skal jeg lige have skrevet ordrenummeret på her, så jeg ved, hvad for en ordre det hører til. Og så ryger den over i bunken sammen med de andre pakker, hvor der så skal lave labels til sidst. Jeg kan lige vise et label. Det ser sådan her ud. Det er jo så til en anden ordre, en anden pakke. Men man sætter det på sådan der, så det er også klister. Og så er den klar til at ryge ud i verden.